efter en uge studenteruge, nej, det var næsten 2 uger studenteruger, og en uges ferie, så trænger jeg til at komme tilbage. Jeg har lige sendt en ansøgning afsted til et plejehjem, der søger en sådan ferieaflæser, og så, ja, det er faktisk det meste af min dag, jeg er gået med i dag, da jeg skrev den skide ansøgning. Så nu må vi se, om jeg får det. Det kunne være ret nice. Vildt godt til min kvote 2-ansøgning, som jeg jo så kommer til at lave nu på grund af mit dumme snit. Så må jeg have lige været at svømme ned i svømmeren. Så vi lige taget smidt på stranden. Jeg har ikke fået svar for det der job noget, så jeg går ikke ud fra, at jeg har fået det. Wait. Men igen, er det også lidt fedt. Seriøst, mit liv sejler. Ærligt. Jeg vil godt have et job, men jeg overgår ikke at arbejde, så